dag der har vi fået lagt den her 85'er i vandet, som vi skal se lidt nærmere på fra Gran. 85'eren har en super fed størrelse. Det er den mindste båd i Gran-klassen, hvor der er en nede bag, en separat bænk, hvor der foran er en, et sæde, et stand-up-sæde, hvor man også kan sidde ned, hvor man så har en styrkund foran. 85'eren er super fed, fordi herude foran, der kan man sætte et bord i, ned i bunden, og det bord det kan man så sænke, så man har en stor sofa herude foran, for det er en stor seng. Så det er en mega fed detalje, og nem at tage op og ned. Udover det, så er der i båden nogle store fede rum. Blandt andet herude foran, hvor der er plads til anker, fender og fortøjninger osv. Ude foran er der en stor vatten, hvor der er fortøjningsøje, og der er LED-lanterne. Og der er et fint hjul til at rulle lange op og ned med, så nogle fine detaljer. Båden vi står i her har Hyvalon Super, som er et tilvalg. Og derudover så har den nogle fine satinerede ribehåndtag. Kommer lidt længere hernede bag i. Så på den her der har vi sat en 7-tommer Simra-skærm og en dybdemåler i, så man kan se, hvor man sejler henne. Der er blevet sat nogle højtaler i en radio. Og så er der en hydraulisk styre til motoren. Sædet, man står oppe af her, har den fede detalje, jeg lige nævnte før, hvor man kan stå op og styre, som man gør her. Men man har altså også muligheden for at lægge sæderne ned, sådan her, som man sidder med. Og så kan man gå rundt om her og stadig have en bruk for sig. Båden her, den har den her fede takke, hvor der også er vandskitræk i heroppe. Og så sidder der et horn op i den, og der er, hvad hedder det, toplanterne. Det er man så lige tager længere om bag, så er der også igen nogle fine detaljer. Gode rum i begge sider. Den båd her, den har det, der hedder en Grand Deluxe pakke. Og i den pakke er der blandt andet de to, der går ud hernede bagpå, man kan stille sig ned bagpå. Over i den modsatte side, der er der en fin detalje, ikke om man kan få det med på kamera, men hvor man kan trække stigen ud. Så er der en badestig hernede under, så man kan komme op og ned. En ting, der er værd at fremhæve på en Grand, frem for nogle af vores andre dygtige konkurrenter, det er, at stepensene, som sidder hernede bagpå, som er standard på Grand Deluxe, eller på Granden her, det er, at stepensen, den er sindssygt anvendelig, fordi man kan gå herned og stå her med en hel fod, altså man kan, den er brugbar. Der er et godt indhold i. Så alt i alt, 85'eren, rigtig fed størrelse, nem at håndtere op og ned af stæbestedet, og sejler sindssygt godt. Så se mere på den inde på vores hjemmeside, Sailor8.dk. Vi snakkes.